Jeg vil sammenligne lineær vækst med eksponentiel vækst, for de to væksttyper er væsentligt forskellige. Lad os se på det her eksempel med noget skæg, som vokser med 1,3 cm per måned. Så hvis nu vi lader x være antal måneder, og f af x er skæglængden, så starter vi altså med skæg, der er 2 cm langt. Og så går der en måned, og skægget det gror og bliver 1,3 cm større, så vi, eller længere. Så 2 plus 1,3, det er 3,3. Så går der endnu en måned, og igen, så lægger vi 1,3 cm til skæglængden, så det bliver 4,6. Og lad os gå 3 måneder frem, så vokser skægget igen med 1,3 cm, så vi lægger 1,3 cm til seneste måneds længde, og 4,6 og 1,3, det må være 5,9. Sådan. Så hvis nu vi skulle prøve at tegne en graf over skægvæksten, så har vi på x-aksen, der har vi antal måneder, og op ad y-aksen har vi skæglængden. Sådan. Og så kan vi jo plotte vores punkter fra tabellen ind. 0,2, det vil sige efter 0 måneder var skægget 2 cm. Så nu har 2 her, så har vi altså et punkt der. Og en måned senere er skægget vokset til 3,3. Det er cirka her. Og efter 2 måneder er skægget 4,6. Det er cirka her. Og efter 3 måneder 5,9. Det er cirka her. Og vi ser, at punkterne ligger på en ret linje. Jeg kan lige tegne den rette linje. Sådan her. Og vi ser, at vi kan jo faktisk her, vi ser, at vi starter med 2, og så går vi en måned frem og 1,3 op. Og sådan er det hele tiden. En måned frem og 1,3 op. Og hvis vi skriver regnforskriften op, jamen, så kan vi se hældningen på den her linje, den er altså 1,3. Så regnforskriften, den hedder 1,3 gange x plus 2, vores begyndelsesværdi. Hvordan ser det så ud med eksponentiel vækst? Ja, der har jeg mit eksempel herovre med en rottefamilie, og det blev jeg sådan set inspireret af, fordi jeg var på Københavns Bymuseum, og så så jeg den her gamle rotteplakat. Jeg var ikke så god til at fotografere den, der mangler nemlig noget. Der står her, at 2 bliver til 1000, og det er så i løbet af et år. Det fik jeg ikke lige med på billedet. Men altså, 2 rotter kan blive til 1000 på et år. Og det svarer faktisk til en vækstrate på 68% om måneden. Det kan I selv prøve at regne ud. I kan bruge renteformlen til det, fordi vi kender begyndelsesværdien på 2 rotter og slutværdien på 1000. Og der går 12 måneder, og så kan man regne ud, at vækstraten må være 68% per måned. Så lad os prøve at se, om vi kan finde en funktion, der beskriver den her rottevækst. Og det viser sig at være en eksponentiel funktion. Så jeg har x her, og skal vi kalde den for g af x, så den ikke bliver blandet sammen med f af x herover. Og x betegner måneder,
og GRX betegner antal rotter. Antal rotter. Sådan. Så lad os sige, at vi starter med to rotter, ligesom der er på plakaten. Og så går der en måned, og så vokser rottebestanden med 68%. Det vil sige, at vi skal lægge 68% på til plus 68%. Men hvordan er det, man lægger 68% til? Ja, det gør man jo ved at gange med fremskrivningsfaktoren, svarende til 68%. Det kan jeg måske lige lave sådan en lille mellemregning heroppe. Fremskrivningsfaktoren svarende til 68%, jamen det er jo 1 plus 0,68, altså 1,68. Så vi skal altså gange med fremskrivningsfaktoren, altså gange med 1,68, for at lægge 68% til de to her. Og hvis man gør det, så får man 3,36, og vi regner i hele rotter her, så det runder jeg af til 3. Så efter en måned er der 3 rotter. Efter 2 måneder, skal jeg lægge 68% til igen. Og det gør jeg jo ved at gange med fremskrivningsfaktoren igen, 1,68. Og 3 gange 1,68, det er 5,04, så jeg runder igen af til et helt tal. 5 rotter. Og skal vi se på efter 3 måneder. Igen, vi lægger 68% til, så vi ganger med 1,68. Og 1,68 gange med 5, det er 8,4, og jeg runder af til 8. Så man kan altså se allerede på det her lidt naive eksempel, at det er en helt anden vækst end herovre ved skægget. Skægget voksede med den samme konstant hver måned. Herovre, der er det plus 1%, altså der vokser den med en konstant procent hver måned. Og lad os få tegnet en graf for det her også. Og på x-aksen, der har vi måneder. Og på y-aksen har vi antal rotter. Og vi starter med 2 rotter. Så det er vores startpunkt her. Og så går der 1 måned, og så er vi oppe på 3 rotter. Og det er sådan cirka her. Og efter 2 måneder var vi oppe på 5 rotter. Det, så vi har 4 her og 6 her. Så har vi 5 cirka her. Og efter 3 måneder 8 rotter. Det er cirka her. Og jeg kan jo godt se faktisk, at de her punkter ligger ikke på en ret linje. De ligger på grafen for en eksponentiel funktion. Og det er jo sådan en graf, der bliver stejlere og stejlere. Og før da vi så på skægvæksten, jamen der så vi, at hver gang vi, at x blev en større, altså vi gik en måned ud, så gik vi 1,3 cm op. Her er det noget andet. Hver gang vi går en måned ud, prøv lige at skifte farve, en måned ud, ja, så går vi 68% op. Og jo højere man kommer op her, jamen så er en måned ud og 68%, det bliver jo mere og mere, fordi det bliver 68% af et større og større antal. Så man kan sige, at trappetrinene her, de bliver stejlere og stejlere, de bliver højere og højere. Hvorimod trappetrinene her, hvis man opfatter det som en trappe, så er det bare en jævn, en trappe med lige høje trin hele vejen hen. Hvor her, der bliver trinene højere og højere. Vi skal også lige have regneforskriften med her, der beskriver rottevæksten, og vi kalder den for G af X. Og vi kan se, at vi starter med 2 rotter, det er vores begyndelsesværdi. Og så vokser bestanden med 68% hver måned, så fremskrivningsfaktoren var 1,68
6, 8 opløftet i x. Lad os lige se på to eksempler mere. Alkoholforbrænding i kroppen er et eksempel på en aftagende lineær funktion. Det er sådan, at hvis vi starter med en promille på 1,2 for eksempel, jamen så vil der hver time blive forbrændt ca. 0,15 promille alkohol. Så for hver time, der går, så forsvinder der altså 0,15 promille af alkoholen. Det er konstant alkoholforbrænding. Og det ser sådan her ud, så det er jo en aftagende lineær funktion. Vi kan lige skrive funktionsforskriften op. Så vi starter, hvis vi starter med en promille på 1,2, jamen så hedder den altså 1,2, og så minus 0,15 x, hvor x betegner antal timer, og f af x alkoholpromillen i kroppen. Et andet eksempel, det er medicinnedbrydning i kroppen. Når man spiser en hovedpinepille for eksempel, jamen så er det en bestemt procentdel af det aktive stof, der bliver nedbrudt hver time. Så det er altså ikke ligesom med alkohol. Så lad os sige, at vi har indtaget en hovedpinepille med 200 mg aktivt stof. Så i det her eksempel, så forsvinder der 20% hver time, eller der bliver nedbrudt 20% hver time. Så det er altså minus 20% hver time. Og at trække 20% fra, det er jo det samme som at gange med 0,8, fremskrivningsfaktoren 0,8. Så det er altså det, der sker, for hver gang x vokser med 1 plus 1, så aftager funktionsværdien på den måde, at den aftager med 20%, altså bliver ganget med 0,8. Så på grafen kan vi sige, at vi starter med 200 mg i kroppen, og for hver gang der går en time, ja, så forsvinder der 20%. Og det er selvfølgelig mindre og mindre, fordi efterhånden som tiden går, så forsvinder jo noget af stoffet, så 20% af en mindre mængde er selvfølgelig meget mindre. Så det kan man se, at trappetrinene her bliver lavere og lavere. Og herover, hvor vi startede med en promille på 1,2 for eksempel, jamen så er trappetrinene lige høje. Hver gang der går en time, ja, så forsvinder der ca. 0,15 af promillen. Og det er ligegyldigt, hvor vi er henne, så er det det samme. Ja, så det var nogle eksempler på, hvor vi sammenlignede lineær vækst og eksponentiel vækst, både positiv vækst og i det her tilfælde negativ vækst, altså noget, der aftager.